Hej og velkommen til her Nolde Christensen fra Cykelstart.dk, og i dag vil jeg vise jer, hvordan man ganske enkelt justerer, hvis man har fået slør i sin styrefittings. Slør i sin styrefittings, det udmønter sig på en enkelt måde, og det er, hvis du holder forbremsen ned og rykker med cyklen, så vil den ligesom kunne give sig, man kan høre sådan, måske en høre en lille knagende lyd, det kan være virkelig ubehageligt at køre med, og det er i hvert fald ikke godt for hverken, hvad kan man sige, sikkerheden, når du bremser ned, fordi den ligesom vil rykke, ligesom hvis en bil. Hvis du bremser i en bil, og den kun tager fat nogle gange, det bliver rigtig ubehageligt at køre med, når du ved nedbremsninger. Og så er det også skadeligt for de lejere, der sidder herinde i styrfændings. Så det er rigtig vigtigt at få det justeret, og det er super nemt, hvis man lige ved, hvad man gør. Det, man skal bruge, når man skal justere slør i sin styrfændings, det er en umbago-nøgle. Og i det her tilfælde, der er det en 5 og en 4 mm. Det første, man gør, det er lige at løsne topkappen. Bare så den lige er løst, og pludselig kan pille den af. Så løsner du de to skruer, der holder selve styret. Nu er det hele egentlig ganske løst, og du kan faktisk rykke styret ganske ubesværet. Så er det så vigtigt, at du får trykket det hele godt sammen, holder forbremsen nede, får trykket det godt sammen, så spænder du stille og roligt. Topkappen. Der kan være noget i forhold til moment, som man selvfølgelig skal være opmærksom på, men ellers er det bare at få den spændt stille og roligt, og så efterfølgende, så spænder du. Sørg du for, at styret lige selvfølgelig stemmer med hjulene, når det er sket. Der må du godt krydsspænde. Så der er ingen grund til at spænde dem helt igen. Kan der være noget omkring moment, alt efter hvad det er for en styr, man har. Så skal man selvfølgelig tjekke og sørge for at spænde med det ønskede moment. Når de så er spændt godt, så er det hele, som det skal være. Og man kan så tjekke ved at holde forbremsen ned, rykke cyklen, om der er noget slør tilbage. Det skulle der så forhåbentlig ikke være i hvert fald. Og så let er det rent faktisk at justere slør i sine styrfittings. Og så er man klar til endnu en tur på landevejen eller i skoven. Tak fordi du så med. Hej.